Hej, Oscar og Ella og Alva. I dag er det den 14. december. Og i dag, der har jeg jo nisseoldemor på besøg. Og Fjumse og Gumse, kan I huske dem? De små nisser. De er altså oppe ved julemanden, og de hjælper ham med at pakke gaver ind. Fordi han havde så travlt. Ja, det er ganske rigtigt. Og jeg har også haft meget travlt. Jeg har bagt kager, og jeg har strikket strikketøj, og jeg har gjort rent. Og jeg har lavet flæskesteg. Jeg har haft så travlt, og jeg har også pyntet juletræ. Se. Ej, hvor er det pænt, hvor er det pænt. Jeg har haft så travlt, men hvor er Dukke Mads? Jeg ringer lige til ham. Dukke Mads. Hvor er du? Hej, Dukke Mads. Hej. Han tager den ikke. Det var bare hans telefonsvar. Hvor irriterende altså. Nå, jeg kalder på ham. Så må I lige hjælpe mig med at kalde på ham. Dukke Mads. Dukke Mads. Dukke Mads. Dukke Mads. Dukke Mads. Hey. Jeg tror, han sover. Dukke Mads. Han sover. Kan du så vågne op, din sovetryne? Jeg er så træt. Det er fordi jeg er bare så træt. Hej, Olle. Ved du hvad, Dukke Mads? I dag tror jeg, at du skal få lov til at få et glas saftevand med noget julesaft i. Oldemor har lavet den fineste, dejligste røde julesaft. Vi hælder lige op. Så. Og se, Dukke Mads, så har Oldemor også et sugerør til dig. Ja, juhu, og det er grønt. Ja, det er rigtigt, det er grønt. Så. Kan du så drikke? Det var godt. Nå. Så tror jeg, Oldemor skal vist også lige smage, skal du ikke? Så tror jeg, vi skal synge sammen. Og vi skal synge. Er I klar? Der bor en lille nissemand. 1, 2, 3. Der bor en lille nissemand på loftets mindste rum. Bummelum. Der bor en lille nissemand på loftets mindste rum. Han tramper rundt, han stamper rundt. Han spiser grød, for det er sundt. Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum. Bummelum. Der bor en lille nissemus på loftets mindste rum. Bimmelim. Bor en lille nissemus på loftets mindste rum. Den tramper rundt, den kravler rundt, den spiser ost, for det er sundt. Der bor en lille nissemus på loftets mindste rum. Bimmelim. Det var alt for i dag. Vi ses i morgen. Kan I have det godt og sove rigtig godt.